For Kasper Hjulmand, han er cheftræner i FC Nordsjælland. Han har haft det lidt vildt år. Først så nuppede de jo det danske mesterskab, og derefter så spillede de jo altså også med i Champions League. Og i går, ja, der var det endnu en stor aften for Kasper, fordi manden, som de kalder fodboldnørd, måske også Danmarks mest akademiske træner, ja, han snuppede altså en pris ved Football Award, nemlig prisen for årets træner. Godmorgen og velkommen til, Kasper Hjulmand. Tak for det. Og tusind tak, fordi du vil komme her til morgen. Tillykke med titlen. Og endnu større tak, fordi du vil komme, fordi du faktisk har forladt dit eget kår og bryllup. Det er vi jo selvfølgelig meget glade for, at du vil være her. Lad os lige starte med at spole tiden tilbage til i går aftes. Der fik du altså den her pris. Det var Morten Olsen, der overrakte den. Lad os lige se, hvordan det gik for sig. Det er en træner i hvert fald, som holder fast i sit spillekoncept under alle omstændigheder. Det er en træner, hvor man kan sige, at spillerne på hans hold i hvert fald har spillet med hans hjerte, og hvad også er vigtigt, også med hans forstand. Kasper Hjulmand. Og så får du altså prisen her, Kasper Hjulmand. Det er jo selvfølgelig altid svært at rose sig selv, men var du den rigtige vinder? Ja, det var jeg. Ja, punktum. Nej, jeg vil sige, det er et stærkt felt, og jeg synes, en af de største ting ved det her, det er, at det er mine kolleger, det er fagfolk, der har stemt, og det er dem, der har valgt det, så det var selvfølgelig stort for mig. Så det var ikke sådan, en gang du gik derind, der tænker du, nå, ved du hvad, når jeg går herfra, så har jeg altså en pris under armen. Nej, jeg har faktisk ikke tænkt særlig meget på det, så det var ikke noget, jeg havde forventet. Men du holdt alligevel en takketale. Havde du forberedt den? Nej, det havde jeg ikke. Altså, jeg har selvfølgelig lige tænkt over, hvad er det, jeg skal nå, hvis det skulle blive sådan. Hvem er det, jeg skal huske? Men det er ikke sådan, jeg havde forberedt en tale. Altså, der er jo nogen, der siger, at du er fodboldnørd, og folk, som vi har snakket med, de siger også, at du er ham, der altid går rundt med din laptop under armen, og så er du altså aldrig bleg for at vise klip til både spillere og trænere og alle mulige andre om, hvordan fodbold det skal se ud. Hvor meget fylder fodbold i dit liv, Kasper? Jamen, det er klart, det fylder en del. Jeg synes jo først og fremmest, at jeg er praktiker. Jeg synes jo, det at være træner, det er et håndværk, og faktisk så er det selve håndværket og det praktiske i det, som dem, der kender mig, synes mere, at jeg er praktiker, end jeg er teoretiker. Men det fylder der selvfølgelig en del, og i den her tid, hvor der er så mange kampe, der er hele tiden en kamp lige om lidt, så er det de fleste af mine vågne timer, der går med at gå og tænke og arbejde, nogle gange også om natten. Men jo, det betyder, det fylder rigtig, rigtig meget, og det sluger en op, når det rigtig står på. Og nu siger du, at du får rigtig meget tid til at gå med det her, men helt konkret, når du arbejder, hvad er det så, du får din tid til at gå med? Ja, men først og fremmest, så er det en hel stab, der skal vi skal holde sig, kan man sige. Vi skal sørge for at forberede vores kampe bedst muligt, og det vil sige, at der er en masse analyser, der skal indsamles, der skal samles data på det. Vi skal have arbejdet på selve træningerne. Der er en masse mennesker i staben og hele organisationen, som skal arbejde i samme retning, og når kampene kører, og der er rigtig mange af dem, så er der brug for rigtig mange timer for at få det til at gå op. Og noget må du have gjort rigtigt, fordi du har haft et rigtig godt år, som sagt, så nuppede I jo altså mesterskabet foran dem, som har været mester i mange år, nemlig FC København. Og du har jo gjort meget ud af at fortælle både spillerne, men også pressen, hvordan der fremover skal spilles fodbold i FC Nordsjælland. Hvordan har du fået de der spillere, som du overtog dengang, til at være så, man kan vel godt kalde dem for disciplinerede? Ja, men det er en længere proces. Det er ikke bare noget, man lige sådan siger på et møde, så nu spiller vi sådan her, så gør I det. Det er jo det er mange timers hårdt arbejde. Det startede, processen startede også, før jeg var cheftræner under Morten Wihorst, hvor jeg også var med. Men det er jo en helt klubs strategi. Det er en helt klubs, kan man sige, sportslig strategi for, hvordan gør vi tingene? Hvem er vi? En helt afklaret måde at være på til daglig. En helt afklaret måde at træne på og spille på, uanset hvad andre siger. Så er det det, vi holder os til. Det er det, vi gør. Så man kan sige, det er ikke bare noget, man gør fra den ene dag til den anden. Det er hårdt arbejde i lang tid, og det er sådan en afklarethed i forhold til, hvordan vi skal gøre tingene. Så det er ikke bare lige noget, jeg står og siger. Det er noget, som er arbejdet hårdt ind. Men nu giver du også alle andre en masse cadeau for det, som I er nået frem til. Altså, I har haft et super godt år. Dengang, at I slår Horsens 3-0 i runden sidste kamp, 23. maj, der sikrer I jo så det her DM-guld. Og spørgsmålet er jo så, hvad der har været din opskrift, fordi du må have gjort noget anderledes i forhold til de andre, siden at det er samme år, som du overtager chefjobbet. Det er jo altså også der, I går hen og vinder guldet. Hvad har din opskrift været? Jamen, jeg vil sige, det er noget, der er blevet lagt på, fordi du kan ikke komme dertil fra den ene dag til den anden. Vi kunne godt se på vores spil, også de foregående år, at vi var kommet langt, vi var kommet et godt stykke. Vi havde vundet 2 pokaler inden dag. Det baner ligesom vejen for, at vi troede på, at det kunne lade sig gøre, og så har vi bygget på spillet. Så min opskrift har været at prøve at lægge et lag mere på det, som allerede var opnået, få klubben
endnu mere afklaret med, som jeg siger, en kultur, en måde at være på, en måde at gøre tingene på, skære alt det her til side, som alle de her forstyrrelser, som kan komme i den her verden, hvor vi bliver evalueret hver eneste dag stort set, og sige, det er det her, vi gør, det er sådan her, vi er. Så jeg har egentlig bare bidraget med at prøve at se, om jeg kunne lægge et lag på, sammen med en masse dygtige trænere, min trænerstab, som arbejder fantastisk derhjemme, og hele klubben, som arbejder i samme retning. Det er måske den allerstørste fornøjelse i øjeblikket, det at mærke, at vi er så mange mennesker, der arbejder i samme retning. Det giver en god følelse. Selvfølgelig har der været rigtig mange gode stunder i år, men der har altså også været en stund, hvor at, der var du altså ikke så glad. I spillede 1-1 i Parken mod Juventus, da I så var på udebane og spillede 0-4 i Palermo. Der sagde du faktisk, at det var det værste, du nogensinde havde oplevet, da I fik den her svinestreg. Hvorfor var det så slemt? Ja, men det var selvfølgelig hårdt at stå derude og kunne mærke, at der møder vi altså et hold, som bare er bedre. Det er Juventus. Det er det. Men det er også det. Altså, det er jo, jeg havde fornemmelsen af, uanset hvordan vi havde spillet, uanset hvilket system, der var valgt, uanset hvordan vi havde præsteret. Fordi jeg synes ikke, vi var så langt fra at toppræstere. Jeg synes ikke, vi gjorde det, som vi skulle. Men stadigvæk, så er det bare et hold, der jeg på dagen, som var bedre. Og det er ikke så rart at stå derude og tænke, hvad kan jeg gøre nu? Og så føle sig sådan lidt magtesløs på det. Men det er et fantastisk godt hold, og jeg synes, de erfaringer, vi får os fra Champions League, de bliver meget, meget nyttige for os i fremtiden. Jamen Kasper, jeg vil ønske dig held og lykke med jeres hold frem. Jeg har faktisk lige en gave til dig, hvis Helle hun lige kommer ind her, fordi nu sagde vi jo til dig, eller vi fortalte, at du havde forladt din gode her til morgen, fordi at I jo har kårebryllup. Vil du også, du kan tage dem der med, og så ligesom en lille undskyldning. Plaster på såret. Tillykke med mesterskabet. Tillykke med, at I var med i Champions League. Og så også tillykke med titlen som årets træner. Og tak fordi du ville komme. Tak skal jeg lige.